Jeg hedder Mads, og jeg har arbejdet med det her siden 96. Den generelle interesse er nok omkring det mekaniske, og det der, det starter ikke. Det er sådan det der med, at man får ting til at køre, ting til at lykkes, ting til at fungere. Sådan det klassiske er jo ligesom en ting for sig selv. De ældre biler, det er nostalgien ved dem. Charmen omkring bilerne, selvfølgelig også teknikken, men også meget det her med minder om, det er en bil, man kan huske fra sin barndom, altså mine forældre har kørt i, eller bedsteforældre. Det er sådan en af de ting, der vækker noget i mig i hvert fald. Det er nostalgien omkring dem og teknikken. Når vi laver de der store projekter, så der bliver vi nødt til at arbejde sammen, ikke? Hvor vi virkelig overtager fra hinanden, ikke? Så når den ene går fra, så går den anden til. Ja, altså det er ingen hemmelighed, at det er ligesom Porsche, vi har interesseret os for de sidste mange år. I princippet findes der ikke noget, vi ikke kan lave. Spørgsmålet er bare, hvor dyrt det bliver. Der er nogle ting, der er en hel del ting, der findes, specielt i Porsche, næsten alting i eftermarkedet i dag. Det er bare et spørgsmål om, man ved, hvor man får fat i det her. De ting, man så ikke kan købe, dem må man så ud og lave selv. Det går måske 8 timer med tilpasning. Men det er game, det kan vi løse for dig. Når du når et vist niveau, uden at lyde alt for selvhøjtideligt, så er der ikke så mange at vælge imellem. Så er det en forholdsvis snæver gruppe. Det er ikke fordi, vi er ikke de eneste, der er også andre, der laver det, vi laver. Det handler om, det er at dels at have et netværk, og dels at have opbygget et know-how. Og for eksempel, vi har lavet nogle rallybiler, vi har lavet nogle racerbiler, vi har lavet nogle sådan noget Magnus Walker 2.7 RS'er, som er den hellige gral inden for Porsche. Vi lavede en Safari-bil.